Jeg synes, man bør støtte den tredje verden. De har næsten ingenting, og derfor er det vigtigt, at vi i Vesten giver dem noget af al vores rigdom. Ulf! Ulandshjælp er noget sygt gøjl! Dolf, det er nu ikke helt rigtigt. Ulandshjælp, det er faktisk ret vigtigt. Hold munden under sig! Afrikanerne er færdige og sulter, fordi de er en flok dovne latinoer. De bruger altid fra den dag, de bliver født til den dag, de dør, på at spille jazzmusik. Døgnet rundt! De koldsorte avokatter laver intet andet. Derfor sulter afrikanerne. Dolf, der vil jeg gerne lige have lov til at sige, at... Hold munden under! Herovre, der har vi det, som næremusikanterne, de spiller jazzmusik på. Nemlig små behårede kokosnødder. De er jo ikke rigtig oven i hovedet. Dolf viser, hvordan der skal spilles. Sådan! Så kan I lære det. Hør, hvordan takten bliver holdt. Helt gelinde. Ja, jeg holder takten og bliver ved. I dag skal Wulf og flodhesten Dolf til Afrika for at overrække en velgørenhedscheck. Checken er givet af metanplast i forbindelse med en storslået indsamling i tv og skal afleveres personligt i UNICEFs projekt i Botswana. Projektet ledes af danskeren Aslan van Buddenbroek og har til formål at hjælpe det tilbagestående område med at opføre fornødenheder som vandingsanlæg og skolebygninger. Det med pengene er noget svagt pjank, men jeg glæder mig til at vise Wulf, hvordan man overlever under ekstreme forhold. Svæklingen er jo slet ikke et menneske. Han startede som muk på en omelet i 1907. Hvorfor man gav det mulighed for at gro, er et tegn på, at noget er helt galt med den nuværende regering. Okay, Dolf, kom den her vej, og nu har du altså lovet at opføre det ordentligt. Så tag det lige sådan stille og roligt, ikke? Hvor er det henne så? Jeg ved ingenting, Wulf. Før turen skal Wulf og Dolf til orienteringsmøde og vaccinering hos UNICEF. Her møder de også de andre, der skal tage del i turen, nemlig folkeskolelæreren Vincent Albø Andersen og en ung fyr, der hedder Bubber. Hej, Michael. Hej. Ja, Vincent. Hej. Jeg har støttet utrolig mange græsrodsprojekter, men jeg har aldrig været i Afrika før. Det er første gang. Jeg glæder mig utrolig meget. Det er utrolig lækkert. Jeg glæder mig faktisk som en lille pige. Du skal hilse på Bubber. Hey. Det er en af mine tidligere elever, som jeg tager mig lidt af. Dag, Bubber. Hej, jeg hedder Bubber. Hej, Bubber. Ja, vi skal ned til Afrika, hvor der er store dyr. Ja. Ned til apartheid. Yay! Yay! Ej, Bubber, du skal ikke gå op på tamburin nu. Ja, jeg gokker helt Du skal ikke gå op på tamburin. Det bliver godt at komme til Afrika. Ja, det bliver ikke godt. Og nogle af dyrene har sådan nogle store hoveder, hvor der er plads til en snabel. Og det kan en mus ikke. Den er en lille en. Og der er ikke plads til en snabel. Du skal have stort hoved. Jeg har før været ude at rejse, og der var jeg i Allerød, hvor der er sådan en kro eller sådan en cafeteria-agtig ude ved motorvejen. Det er ham fra standup.dk, ham den charmerende, sammen med et næsehorn. Wulf, kom lige med her. Jeg skal lige have et ord med dig. Ham fra standup. Flyt dig, kameramand. Dolf, vi står lige og snakker. Det er ham fra standup. Dolf, Vi skal på mission til verdens farligste kontinent. De to typer udgør ikke en bumstærk enhed. Ham Bubber, han er jo mere gakket end den gakkede underholder, /pengemaskine, Anders Lund Madsen. De menneskelige stavefejl, som skal viskes ud med det viskelæder, vi kalder en AK-47 riffel. Det er også det bedste for dem selv, fordi man kan ikke tale dem til rette. Terapi, nej tak, med lidenhedsdrab, yes sir. Du lovede mig, at du ville gøre det her på en ordentlig måde. Og nu skal vi lige give dem en chance. Ham der Bubber, han er skide sød. Han er sådan en speciel type, men han er rigtig sød. Og... Nej! Jo, og Vincent har tamburin, han kan synge. Nej! Den seneste sang, jeg har skrevet, den er inspireret af turen her, vi skal på til Afrika. Den hedder Gepard. Hurtige dyr, hvorfor flygter du fra din egen seksualitet? Hurtige dyr, hvorfor flygter du fra din egen seksualitet? Hurtige dyr, hvorfor flygter du din vej? Hurtige dyr, vent på mig. Mens de andre vaccineres, får Dolf et øjeblik for sig selv og fortæller lidt om, hvad han synes om velgørenhed. Typisk for den ynkelige menneskerace. De tror, de kan redde verden, og så er de så svage. Typer som Vincent Albøge Andersen, Bob Geldorf og ham der Bono.
Bono ævler og kævler om den tredje verden, og alle tænker, de stille Bono, ingen kan lide dig, og dit såkaldte orkester. Og Bono, for øvrigt skulle jeg hilse fra alle de sultne afrikanere med al deres AIDS og sige, at de meget bedre kan lide den nye med Coldplay. Det siger alle de sultne afrikanere, Bono. De synes, du stinker. Faktum! For at få mere information, får holdet besøg af en person, der skal give dem indføring i, hvad man kan forvente, når man møder sorte mennesker. Nemlig TV-avisens Vibeke Hartkorn. Hej alle sammen. Hej. Wolf! Flygt! Det er jo Nelson Mandelas mor! Red jer selv, dem der kan! Flygt! Send hende tilbage til Mallorca eller Belgien, eller hvor den slags nu kommer fra. Ring til ordensmagten! Ja, det må du undskylde. Det er faktisk lidt svært med sådan noget. Har I nogensinde været i Afrika før? Nej, jeg har faktisk aldrig været der, men du skal vide en ting omkring mig, det er, at jeg er ekstremt fordomsfri, så jeg tror, jeg er klar til det mentalt. Nej, virkelig også. Altså, jeg handler meget ind hos de etniske købmænd på Nørrebro. Hvorfor bliver I ved med at snakke med Nelson Mandelas mor? Hun blafrer løs på et uforståeligt umba-umba-sprog. Hvorfor snakker I hele tiden om Nelson? Ham kender jeg godt. Kender du Nelson Mandela? Ja. Ja, det er Pippis abekat. Nej. En lille abekat. Nej. Nelson, jo, nej. så løfter hun hesten. Det er ikke Nelson Mandela. Nu synes jeg, vi skal lave et rollespil. I skal simpelthen lære, hvordan man siger goddag til en sort mand. Det handler om, det er, at sorte mennesker kan godt lide at røre ved hinanden, kan godt lide at danse, så nu skal I simpelthen... Bubber, jeg tror bare, hvis du nu bare er dig selv. Jeg tror, det er nøjes med. Men kom herop til mig. Og Wolf, du er kenianer. I skal så lære at sige goddag til hinanden. Ikke? Du er en sort mand, Bubber, du er bare dig selv. Jeg er sort. Husk nu, at sorte mennesker kan godt lide at røre ved hinanden. Og du skal lære at danse goddag. Der kommer jeg Bubber gående. Goddag. Goddag. Er det... Jamen, ved du hvad? Prøv at høre. For en gang skyld, så har Bubber virkelig forstået, hvad det handler om. Der var du god, Bubber. Tak, Vibeke. Tak skal du have for det. For at du roser mig. Det var så lidt, Bubber. Men du var også god. Vibeke, jeg har lige lidt fordi jeg synes... Jeg ved ikke, om er det et dans? Jeg synes jeg bare... gokker i hvert fald ikke. Det Bubber står bare og gokker op af mig lige nu. Er det afrikansk? Altså, Bubber, jeg synes egentlig, Bubber, det er okay. I må godt sætte jer ned. Sæt jer ned. Undskyld, det er ikke fordi... Jeg synes bare, det er mig, der underviser, ikke? Jeg er ikke noget mod nærkontakt. Men altså, der blev gokket på mine bukser og sådan noget. Det var intimt. Dolf, vil du komme og være med? Nej. Er du bange, Dolf? Nej! Dolf kender ikke til en frygt! Dolf, så prøv at give det en chance rollespillet. Inden vi starter, må jeg spørge, kunne jeg være en lille etnisk pige, som henter vand ned ved brønden, lige før hun er ved at få sin første menstruation? Okay, Dolf giver det en chance. Det er jeg glad for at høre, Dolf. Kom. Lille uberørt i omfru, hun danser. Puha! Hun danser hun over efter sin krukke. Nu har hun en krukke af keramik herovre, hun danser over efter. Så må hun danse ned til floden. Ja, så er det vist tid til goddag ved kølle. Nej, du skal ikke begynde at slå. Det her, det er en krukke af keramik, Dolf. Det er en krukke af keramik. Du skal ikke slå. Den lille uberørte jomfrus krukke er keramik. Dolf, hold op. Det er en krukke af keramik. Det er keramik, Dolf. Nej, det er Nelson Mandelas niece. Altså, man kunne godt have forestillet sig at tage til Afrika med nogle mere globetrotteragtige typer, men altså, det bliver da spændende. Jeg tror ikke, du er rigtig med på rollespillet lige nu. Dolf, hør nu her, ikke? Berøring af nærdronning og journalist fra Danmarks Radio, og dermed ræverød kommunist. Dolf er smittet. Ring til landets bedste speciallæger. Skaf mig mirakellægemidlet. Strepsil! Vi må bare have en god tur til Afrika, ikke? Tak, Vibeke. Det kan gå i alle retninger, PT. Det vil jeg sige. Derefter går turen til det store, ukendte kontinent. Det er i områder som disse, at UNICEF udfører deres livsvigtige hjælpearbejde. For at komme til rejsens mål skal de 4 frivillige igennem smuk, men også hensynsløs natur.
for helvede! Dolphs tarmregion! Hvor har du lært at køre bil? Jeg må være blevet ramt af et eller andet form for luftbåren giftangreb. Min stakkels mave! Jeg har ikke lært det. Så du improviserer bare lidt. Dolph, er du sikker på, at du er okay, eller skal vi lige standse et øjeblik, så du lige kan komme til hægterne? Wulf, din menneskelige naftalinkugle. En kriger bliver aldrig køresyg. Jeg har gamasje på. Det er flot. Ja, det er lækkert. I skal også have det på. Jeg har mange med. Gamasje? Ja, det lyder som lækkert. Det er lækkert. Ja, det er ulækkert. Et barns sind, det rummer ting, som er vigtigere end et kasseapparat og regnemaskiner og andre EDB-maskiner. Ej, hvor er de lækre. Ja. Ej, hvor er de lækre. Se. Gud, de er lækre, var Michael? Jamen, jeg synes, det klæder dig allerede udmærket. Kan jeg tage den på? Ja. Jeg skal nok ikke have gamasje på lige nu, Bubber, men jeg synes, det er et spændende initiativ. Jeg er glad for, at du har taget dem med. Og er det det eneste, du har taget med på ferien? Ja. På Botswanas savanne lever alle slags dyr. Både de største og mest livsfarlige, men også arter, der er mere fredelige. Dem lærer Dolph og Bubber lidt bedre at kende. Kom så, små idioter! Vil du smage på Dolphs kølle? Hvad? Dumme får! Næste hund er jagter alle hunde. Så går det løs! Jeg fanger mig en lille en og opdrætter den. Sådan! Du skal opdrættes! Kom til Dolph! For helvede! Vincent, er du klar over, hvor vi skal hen? Vi har været i Komuso. Nu skal vi videre ned til Mgabe Meko. Okay. Dolph holder vagt! Ja, hvornår tror du, vi er ved det der UNICEF? Det er svært at sige. Okay, ja. Bubber har taget spil med. Ja. Fæsserterning. Så blev det 3 gule, som Michael vundet. Ja. Jeg vandt. Du skal ikke slå professorterningen. Professorterningen. Objekter i det hele taget kan også have følelser, ligesom mennesker. Nej. Jeg er udenpå, der er en maskulin mand. Jeg er stor og maskulin. Indeni, der er en lille pige, Bubber. En lille pige, der lige har fået sin første menstruation. I den periode, hvor du begynder at undersøge din krop med fingrene. Hurtige dyr, flygter du fra din egen seksualitet? Gepard, flygter du fra din seksualitet? Wulf, jeg vil hjem! Langsomt bevæger bilen sig gennem det smukke, øde landskab. Timerne går, og de når længere ud til det punkt, hvor civilisationen overhovedet ikke kan spores længere. Hvad søren? Hvad er det? Det er vaskeægte latrøjernummer. Hvad er det? Lækkert stammefolk, som er enormt lesbisk. Skal vi gå ud til Hej. Er det... Hvad laver I? Wulf, hvad er det? Yalla Matonga. Gumbagi. Yalla Matonga Gumbagi. Gumbagi Negi. Wulf! Jeg ved Flygt! Red jer selv! Det er de indfødte! Flygt! Løb væk, Kamjaf! Det er de farvede indfødte! De har giftpile og zombiesaft! Hvis de puster på jer, så bliver det zombier! Jeg prøver at kommunikere gennem dans. Jeg prøver lige at tage min tamburin, Michael. Berøring er farlig! Gentager, berøring er farlig! Bubber, hvad laver du? Ja, jeg har også herude. Må jeg også kommunikere? Vi kan tage den der... en sang, jeg tror, I kender. Jeg spiller tromme. Si mama ka, ruka, si mama ka. Bubber, kan du ikke lige styre lidt med en tromme der? Jeg gokker ikke. Ej, det er en fantastisk reaktion. Det er ikke godt. Hvad der umiddelbart kunne virke frygtindgydende og ukendt, ender godt. Ved synet af Bubbers bevægelser fyldes de indfødte af intens åndelig begejstring. Men jeg gokker ikke. Skal vi synge den med geparden? Efter det positive møde med de primitive, slår vores udsendte og deres nye venner lejr for natten. Ja, så tager vi den om geparden, der flygter fra sin egen seksualitet. Ja. Gepard, hvorfor flygter du fra din egen seksualitet? Nej, hvorfor flygter du fra din egen seksualitet? Geopard. Nej, gepard. Geopard. Du er Det ude. er den værste tur, jeg nogensinde har været på. Med nære-musikanter,
drengebarn, der er gak i låget, og uhums Christianit. Den slags hører til kun ét sted, nemlig på en faldlem ned til et højbassin. Vi skal snart til at komme afsted. Hey, hvad laver I? Jeg tror altså, vi skal til at køre. Vi bliver her, Michael. Hvad taler du om? Jeg taler om, at Latøjestammen, de betragter Bubber som en slags gud. Som en gabeloko til jer. Hvad taler du om? Jeg siger, god rejse. En gabeloko. Du skal ikke med, Bubber? Nej, Okay. jeg gokker ikke. Okay, men I kan godt blive her. Vi er på tilbagevejen, så. Jeg tror, at det der UNICEF-ting ligger på kilometer den vej, ikke? Så I bliver her. Ja, Henter jer. gabeloko. En gabelko-lort. Nej, loko. Fint, godt. Gabeloko, den dejlige... Dolf, vi fortsætter bare alene sammen. Jeg tror, du går om bagved, og så går ind i bilen, så kører jeg. Derefter fortsætter Dolf og Wulff alene det sidste stykke vej. Dolf, kan du se det junglen, vi er på vej ind i her? Ja, det er en dejlig jungle. Det minder mig om Vietnam anno 1968, hvor alle vietkongerne de vrimlede frem. Giv mig et nyt magasin, sagde jeg, og fyrede videre. Jeg slog over 3.000 vietkonger ihjel den dag. For helvede. Så nu sidder vores bil fast for Jeep der, men jeg tror, vi skal være ret tæt på det sted, hvor vi skal være. Så jeg tror, vi går resten af vejen. Gå efter lyden, Ulf. Det vigtigste er, at vi har checken med pengene til UNICEF, som skal overrækkes til Van Budenbroek, ham lederen dernede. Skal være Jeg er ligeglad. Dolf er ligeglad. Jeg går bare. Ja, la, la, la. Altså, det er vigtigt, du drikker vand. Jeg har mistet min kølle. Din kølle. Hvor min kølle? Drik noget vand. Kom nu. La, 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 kloge Wulff. Ævl og bævl om væske. Hele tiden. Ind i Dolfs hoved. Ja, men du går heller ikke så stabilt lige nu, vel? Vi skal lige ud, Dolf. Jeg synes ikke, du går lige ud. Dolf og Wulff er nået frem til UNICEFs projekt i Botswana. I mange år var der problemer med, at den danske ulandsbistand gik til afrikanske diktatorers privatforbrug, så man fik Aslan van Budenbroek, en skandinavisk aristokrat, til at sørge for, at pengene blev brugt fornuftigt. Hovedkvarteret er et gods, som i over 90 år har været i van Budenbroek-slægtens besiddelse. Hallo! Hvad helvede er I? Mit navn er Wulff, det er Dolf, og vi leder efter UNICEFs hjælpeprojekt. Vi er kommet med penge her til at holde godheden i gang. Det er mig, der er lederen af Aslan van Budenbroek. Det er dig, okay. Hej! Altså det her, det er UNICEFs hjælpeprojekt. Hvad med alt det der vandingsanlæg og skolebygning og alle de der fede projekter der? Tak skal du have, dreng. Tak skal du have, så. Ja. Så har vi noget at holde overgivet kørende videre for. Wulff! Ja. Dolf, hvad skal Dolf har det skidt. Men Dolf, du dehydrerer. Jeg sagde til dig, at du skulle drikke noget mere vand. Det er noget pjank, Wulff! Pjank! En rigtig soldat, han lærer at økonomisere med sine vaskedepoter. Dolf skal gå 1300 kilometer på en dråbe væske. Sådan! Pattedyr, det er godt der. Og hvile, så vi to, vi går indenfor. Men er du sikker på, kan man godt bare lade dyr ligge her? Godt lade dyr ligge her. Slaverne, de kommer ikke inden for indhegningen. Gå indenfor, der er aircondition. Slaverne? Ja. Er det for nogle slaver? Aslan tilhører den adelige van Budenbroek-slægt. Slægtens absolute glansperiode var i kolonitiden i 1800-tallet, hvor de skabte en stor formue gennem handel med kaffe, silke og ædelstene fra Vestindien og især Afrika. På et tidspunkt ejede familien næsten hele Nordbotswana og over 7.000 slaver. En økonomisk velstand, som efterfølgende generationer dog formåede at øsle væk på luksus og selskabelighed. Det er altså dit hjem. Jeg synes, det er ret tomt. Det var slaverne, de kom en nat og fjernede det hele. Inklusiv Papas gamle landssamling. Ja, slaverne. Er I villige? Er I friske? Jeg kan godt skaffe nogle dejlige pigebørn til jer. Hvad? Ja, jeg går på bordel. Ja, det giver særligt Papa også altid. Du skal huske på, havde det ikke været for de hvide menneskers skyld, så havde der ikke været bordeller hernede i Afrika. Takker de os for det? Nej, det gør de ikke. Det skulle efterhånden længe siden, der er en glædespige, der har takket mig for noget som helst. Livet, det skal leves. Det her, det er cognac. Det er årgangscognac.
Så det var dumt. Og han er konjak? Ikke konjak. Konjak, det er sgu det eneste efterhånden afholder mig fra at sætte ild til hele lortet. Godt, men lad os lige se omkring. Jeg kan se, at du har en ting liggende her. Ja. Du har et lille fjernsyn. Det er Valdar Carlo op på fars hat, har du liggende. Jeg elsker alt, hvad der er dansk. Jeg elsker Margit og Erik Brandt. Jeg elsker Dejlig Daimi. Jeg elsker Næstved og jeg elsker Spejlæg. Jeg elsker dampende varme kokasser på en skoldhed sommerdag. Det er Danmark for mig. Se, det er min Danmarks samling. Det er den gamle konge. Det var en af de bedste, vi har haft. Kongen af dansk popmusik, Steffen Brandt. Jeg er her den kommende konge. Det er Pingo, ham og jeg er gået på Øregård Gymnasium sammen med. Vi prøvekørte altid modellerne sammen. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Han for øvrigt blevet gift med Maria Montal. Den dejlige, villige Theo. Ja, men han er ikke gift med Maria Montal. Nej. Det var kun på grund af mig, jeg måtte tage ham ned igen. Ellers var jeg blevet i Danmark. Mamma. Mamma. Aslans mor, Dyveke van Buddenbroek, var i sin ungdom en fatteret jetset-skønhed. Hun var både en kendt rytterske, mannequin og korpige og levede et eventyrligt liv med masser af elskere fra hele verden. Men alt det stoppede brat, da hun var 23 år gammel. Uden grund trak hun sig totalt tilbage fra offentligheden og skulle ifølge rygter bo et sted på godset i Botswana. Ingen har set den engang så unge, smukke kvinde i mange, mange år. Ja, så sidder hun. Her sidder hun her, hun sidder været vågen her, hun sovet her, hun ikke rejser fra i 19 år. Kære mamma. Det er mamma. Ja. Undskyld, hvad er der i vejen med hende? Shh. Mamma, hun lider af en sjælden kønssygdom. Okay. For 45 år siden, der var hun en meget smuk kvinde. Hun blev forført på havnen i Mombasa af en tandløs skibskok fra Glasgow. Sådan er det. Så bor hun heroppe. Hvad, er det et fuglebud, det der? Hvad er der inde i det? Der er en død musvåge, og hun fået en elsker af en baronesse. Mamma, der er besøg af Stenemark! Mamma, hun hører ikke særlig godt. Hun mangler også 45% af sin tunge. Resten fik hun bidt af. På Galapagos er en elsker fra Syrien. Hvad gør hun så? For det meste. Så nyder hun sit otium. Hun er en kvinde, der følger med tiden. Hvad er det for en tid, Aslan? Det er den tid, vi lever i. Det er slavernes tid. Lad hende være i fred. Lad hende sidde lidt her. Hun har lyst til at tænke på sine gamle elskere fra en svunden tid. Ja, dejligt. Tak, Aslan, for rundvisningen. Det var virkelig interessant. Jeg tror lige, vi tjekker op, hvordan Dolf har det. Dolf, hvordan går det? Har du det bedre? Vågn op. Du skal være frisk. Bare lad ham ligge der. Du er ikke ligge. Det ringer bare røvhuller. Bare lad ham ligge og hvile lidt. Vi trænger til at komme på bordel og besøge en glædespige. Ej, I er faktisk kommet ned for det der velgørenhedsting. Vi skal på bordel nu har vi fået kapital. De der penge, det er sgu ikke dine. Det er penge til fattige afrikanere. Det skal sgu ikke bruge på alt det der luderting. Så er det mine penge. Det er mig, der forvalter pengene. Nej, det går sgu ikke, det der. Du bliver her, hæk. Skal du huske på, at de afrikanske kvinder hernede, de har store læber. Og de sutter godt pik. Ved du hvad, Aslan von Buddenbroek, det går fandme ikke. Her. Hvad laver du med den der, dreng? Ja, nu skal Hvad laver du med den der? Du skal ikke tage den, dreng. Du bliver lige der. Kom her med den, svindreng. Kom her med den. De penge her. Du skal komme med den. Nu skal du se her, hvordan de her penge. Hvad laver du, din svindreng? Det skal det her. Hvad laver du? Hvad laver du, din proletar? Du skal ikke komme til at ikke nogen af dine penge overhovedet. Fjern det der. Fjern det der. Kom til. Aslan, for fanden. Er det roligt? Ikke bare film. Du er syg. Bare film her. Du er syg. Film. Kom så. Film. Hvad? De hvide mennesker, det er os, der bestemmer hernede. Hernede. Hvad fanden er du? Hej. Ja, det som der er gået hen og er sket, det var, at næsehornet han glemmer sin kølle. Og så tager jeg køllen hen, og så slår jeg ham der lige i nokerne med den. Lige i nokerne.
I glemte næshornets kølle. En næshornets. Bubber, hvad fanden, hvor kommer du fra? Jeg er simpelthen bare gået. Jeg er gået. Gået, men altså... Dolph har det rigtig skidt. Ring efter Jean-Claude Van Damme, Sylvester Stallone i Rambo 2 og 3, Chuck Norris. Ring efter Stig Tøfting. Van Brunbrox, kronjuveler. De har det ikke godt. De har det ikke godt nu. Nu skal jeg have en glædespige. Wolf Sleepless in Seattle. Det er en dejlig film. Dolph, jeg tror, du taler i vildelse nu. Meg Ryan, hun er simpelthen så sød og kærlig og omsorgsfuld, Wolf. Hvad er der galt med næsehorn? Den udstråling, hun har, den er bare behagelig, synes jeg. Jamen, Jeg skal lige sidde lidt. Lige ligge lidt her. Du er dejlig. La. Jeg elsker dig, Meg Ryan. var du lige nede? Jeg var lige oppe. Efter det noget skuffende møde med Aslan, er det blevet tid til at forlade UNICEFs projekt. Dolph, Wolf og Bubber begiver sig tilbage i jeepen. Hej Vincent. Ej, det var det lækkert. Jeg har virkelig savnet jer. Ja. Var det lækkert, de kommer og henter mig. Ja. Gabbe! Det har været enormt inspirerende. Jeg har virkelig fået materiale til en hel masse nye sange. Ej, det er dejligt at høre. Jeg har skrevet blandt andet en sang om en teenage-pige, der lige har fået bryster. Det lyder sådan her. Brysterne på min mave, hvorfor gør de ondt? De gør så ondt, for det er to små knolde, der sidder lige der, hvor der før ingenting var. Du er 100% asshole. Det er blevet tid til at forlade det mørke kontinent og vende hjemad mod sikker grund. Alle har de oplevet noget enestående og har nogle minder for livet. Dolph vil gerne sige en sidste ting om næremusikanter. Nemlig, at de kultsorte avekatte absolut intet kan. Intet. Det ved alle. Se bare ham Tiger Woods, der spilder sin tid på at spille golf. Der er jo noget helt galt. Punkt 1. En kølle skal ikke bruges til at ramme små kugler, men altid ende i tændingen på mænd, der godt kan lide at gå med pasminasagen. Punkt 2. Golf handler om at få en kugle i et hul. Et hul! En ubrugelig aktivitet. Hvis der havde været tale om at tvinge en håndgranat ned i gabet på en formningslærer, så havde der været mening i galskaben. Men nej! Ergo, Tiger Woods er en total fiasko. Det er indiskutabelt. Dolph er skrevet. I ringer bare røvhuller.